Jeg hedder René Laursen, og jeg kommer fra virksomheden Dino Deluxe. Vi beskæftiger os med cateringdrift, det vil sige levering af hvad det hedder, forplejning til firmaer i hele landet. Kort tid efter vi startede op, der kunne vi se, at der var et behov i markedet for, at de ansatte ude på de forskellige virksomheder skulle have noget mad, de kunne tage med hjem fra virksomheden på de travle dage. Og derfor lavede vi et koncept, som hedder NAM, nemaftensmad.dk, og der fik vi støtte fra Food Innovation til at udvikle det og har implementeret det, og i dag er det en rigtig god idé for os at have, og det er en god salgsmotor til at sælge vores koncepter. Vi er, siden vi har introduceret NAM, blevet væsentligt større end vi var dengang, og har haft glæden af også at blive gazellevirksomhed nu, men har i dag 5 koncepter i alt, hvor NAM er det ene af dem, men alle koncepterne sammen gør, at vi har nemt ved at skabe vækst, og det regner vi med at gøre også i fremtiden.